Nej, det er en grund for, at du skal pække på det. Dødsgrebet! Skål mig! Det er på det jeg nu! Op i fjende! Under! Total kontrol! Han adlyder mit liv! Det er væk! Han har forstyrret og spildt jeres tid! Så skal Ravnen nu hjælpe mig med at fortsætte våbendemonstrationen. Det er gas, Ravn! Au, ja! Au, ja! Au! Tak! Kom her! Au, au! Au! Der! Der her! Jeg tager lige det her! Som vi sagde! Det frankiske sværd! Kan på hugget! Og det kan! Men uagtet hvor god en kriger man må være, for slagmarken er det altid godt at have en lille smule ekstra beskyttelse. Og her, direkte fra Kong Hårfagers hatter, den norske brillehjelm. Bemærk, hvorledes ringbrydningen i nakken beskytter for de høje slag til baghovedet, og brillerne med den 7 liter i hver side og forstærket næseryg dækker det øverste af ansigtet, hoved, lydstik og så videre. På toppen af hjelmen er der en forstærkning, der er lagt med 15 linjer på.